En snusepraktik er en lille praktik på en uge ude på et plejecenter eller hjemplejen, hvor at eleverne kan komme ud og opleve faget og opleve det at være på et plejehjem eller på i en hjemmeplejegruppe. Og ligesom at møde borgerne og møde vores arbejde og de ting, de lærer på skolen, at de kan se de metoder, der bliver brugt derude. En snusepraktik fungerer rigtig godt, når eleven er åben og modtagelig for læring, og også at være modig og komme med ud og prøve at være med inde med borgerne. Vores borgere er udfordret på mange måder, og det kan være en undfuld for vores unge elever at møde de her borgere. Men det at være modig og gå med og ture at være der og være sammen med den kollega, de er sammen med vejlederen derude, det gør, at de lærer rigtig meget, og de kan få rigtig mange gode ting med derfra. Vejlederne gør eleverne rigtig trygge ved at være smilende og være i øjenkontakt med eleverne hele tiden. Hele tiden laver aftaler, hvor er vi henne. Hvis vejlederen eller kollegaen har brug for at gå på toilet eller ned og hente en madpakke, så er det en god del lige at sige, jeg går et øjeblik, jeg kommer lige tilbage, eller tager eleven med, eller giver dem en lille opgave i de minutter, de ikke er der. Simpelthen at sørge for, at eleven ved, hvad de skal, mens de er der. Også være opmærksom på, at eleverne gerne skal være sammen med nogen hele tiden, fordi det er det, der gør, at de kan slappe af, og at de ved, at der er nogen, der tager sig af dem. At de hele tiden er klar over, hvad det er, de skal, så de ikke pludselig står alene og ikke kan finde rundt, eller ikke ved, hvad de skal gøre sig selv. Eleverne inddrages i opgaverne hos borgerne ved at følges med en fast personale eller en vejleder ud til borgeren. Blive introduceret rigtig godt til borgeren med, hvem han er og hvad opgaven er derinde. Så en lille forberedelse, inden man går ind til borgeren, og eventuelt en lille underrefleksion, mens man er derinde. Og gerne en efterrefleksion, når vi er færdige med besøget, for ligesom at samle op og få eleverne til at reflektere lidt over, hvad de har oplevet, hvad det var, borgeren ville. Det kan være, at de har set noget, de ikke har set før. Det kan være, at de har brugt deres sanser, dufte, hørelse, som de ikke har oplevet før. Så det er en god idé lige at få afsluttet besøget, inden man går videre til det næste. Eleverne, de får rigtig stor udbytte af snusepraktikken ved at følges med de faste personale hele tiden. Være med inde med forskellige borgere. Have en god drøftelse med de faste personaler, og måske endda møde nogle andre elever, som er i oplæring. Og få lov til at snakke lidt med dem, have et lille fællesskab med nogle af de elever, der er der. Have et fællesskab med det faste personale. Også få lov til at få lidt tid for sig selv lige at tænke over, hvad det er, de har oplevet. Måske lave lidt logbog, eller skrive nogle små sætninger ned, man kan reflektere med vejlederen over, for ligesom at være sikker på, at eleverne de forstår de situationer, også de er i. Nogle af borgerne kan være meget dårlige, og nogle af borgerne kan være meget... Der kan komme nogle ting ud af i en samtale, som eleverne kan blive forskrækket over, eller de ikke lige regnede med, at de skulle opleve. Så er det en god idé at få drøftet hele situationen flere gange. Også at lave en god forventningsafstemning, inden praktikken kommer alt for godt i gang, og også afslutte med en evaluering af, hvad har været godt, og hvad kan vi blive bedre til i praksis. Eleverne er i praktik i meget kort tid, og derfor er det meget, meget vigtigt, at eleverne bliver rigtig godt taget imod, meget positivt taget imod. Jo bedre og jo mere positivt og åben vi kan tage imod eleverne, jo mere åbnes deres sanser og deres evne til at lære og høre efter og være i det her, de skal være i. For jo mere trygge de føler sig, jo mere klar er de på at være på et plejecenter, hvor der kan ske en hel masse ting. Så det, at eleverne er trygge og afslappet, gør, at de lærer rigtig meget. Så på den måde kan man også hele tiden følge efter, hvor er eleven henne, hvordan går det, trives i, er I ok med at være her. Det kan også være, at man ikke får rigtig fat i eleven, hvor eleven måske keder sig en lille smule, men så hele tiden får en samtale om, hvad kan vi gøre for, at du har det godt, mens du er her, og at vi kan give dig alt det læring, vi kan give dig, mens du er her, på meget kort tid.